Værsgo. Hey, for helvede, mand. Hvad laver du? Kom nu, mand. Vi tager den igen. Godt, mand. Helt ærligt, mand. Helt til, hvad fanden har du gang i? Hey, hvad fuck har du gang i? Nå, undskyld. Ej, nu gider jeg kraft, du må ikke lort mere, mand. Ved du hvad? Se. Drop det amatørshit. Film med de pro. Station next. Og værsgo.